fiskestang, blink og mading, det er ting, som flere bruger i deres fritid. For salget af fisketegn, som holder en enkelt dag, er steget markant det seneste årti. Fra 2007 til 2017 er der sket en stigning på 135% i antallet af mennesker i hovedstadsområdet, som køber et dagsfisketegn, viser tal fra Fiskeristyrelsen. Det, at det er dagstegn, indikerer for mig, at det er relativt nybegyndere og folk, der ikke har den store erfaring inden for fiskeriet, som skal ud og prøve det, fortæller Gordon P. Henriksen, der er professionel lystfisker og formidler af sporten. Han peger på, at folk ofte bliver inviteret på fisketure af venner og familie, og de siger ja, for at komme væk fra en digital hverdag. Det er et tegn på noget af det, som sker i vores samfund i dag. Folk vil gerne mere ud og væk fra skærmene, siger han. Læs også, overnatning i skovene hitter og samme forklaring på tendensen har livsstilsekspert og sociolog Eva Stensi, som mener, at især bymenneskerne køber dagstene. Det er en længsel efter naturen og en længsel efter at mærke elementerne, forklarer hun. Man er ude og mærke naturen. Det er ikke en fisk, der ligger som en pæn filet i en køledisk i supermarkedet. Det, at man står og rører ved ægte liv og selv skal flå den, det er en del af oplevelsen, siger Eva Stensi. Artiklen fortsætter efter grafikken. SU'erne tager deres venner med i fiskeshoppen Jans Lystfiskershop på Østerbro i København. Her ejer Jan Christoffersen også lagt mærke til, at der er kommet nye kunder til. Jeg kalder dem for SU'erne. Det er en del unge på mellem 20 og 30 år, forklarer den garvede fisker, som har haft shoppen i 34 år. Jeg kalder dem for godtværsfiskere. Inden for de seneste 3 år, har han mærket, hvordan SU'erne tiltrækker nye kunder. De tager nogle kammerater med, som ikke har fiskeudstyr, som ikke har fisket før og som ikke har fisketegn, og den får de så lokket med. Men det er ikke kun SU'ernes venner, som bruger dagstegnet, forklarer han. Det er tit, hvor vi ser kærestepar, hvor det er fyren, der har lukket kæresten med ud en tur. De skal lige prøve det og se om det er noget. Det sker typisk, når det er godt vejr. Jeg kalder dem for godtværsfiskere. Godt nyt for fiskene, det er ikke kun på Østerbro, hvor SU'ernes venner kommer, at der bliver købt dagstegn. På landsplan er der sket en stigning på lidt over 64% i antallet af mennesker, der prøver at få noget på krogen. Og selvom der er flere kroge, som fiskene skal undgå, så er stigningen i fiskestænger positiv for netop fiskene. For pengene fra fisketegnene går til at forbedre levevilkårene for fiskene. Jo flere fiskeplejemidler der er at gøre godt med, jo bedre er det for alle lystfiskere og fiske i Danmark, siger Gordon P. Henriksen. Læs også, torskekvoter truer med at udrydde lystfiskererhvervet i Øresund, kan sætte stopper for Jens job gennem 28 år. Pengene fra de fisketegn, som de seneste år er blevet solgt, har også haft en effekt, fortæller fiskeriminister Eva Kjer Hansen, V. Over årene er der sket en masse vandløbsrestaureringer, som faktisk har gjort, at fiskene er kommet tilbage mange steder. Det kan vi gøre endnu mere af, og det er det, vi skal tænke på. Derfor skal der nu arbejdes på, at gøre lystfiskeriet mere attraktivt. Jeg er ved at kigge på en lystfiskerstrategi. For vi skal blandt andet have flere af de unge med, og så skal vi se på, hvad vi kan gøre for at få flere turister til Danmark, siger Eva Kjer Hansen og fortsætter. Det jeg vil kigge på nu, det er præcis hvilke indsatser,
der er brug for. Om der er nogle særlige områder, hvor vi skal gøre en ekstra indsats, så flere kan komme til at fiske.